92 medieunk. 92 medieunk. 92 medieunk. 92 medieunk. This song is meant to be crap. You come to me and I'll show. Come if you dare, you moho. I'll bring you down to my flow. You kiss. Så er vores køretur, så er vi alligevel friske. Nå, nu er vi ankommet til Roskilde, hvor vi skal til ungdomskongressen. And you know, you were here, you were there, you were fucking everywhere. Don't forget, I'm a bitch and I don't wanna fucking share. She is sweet and I'm tough, then I'm suddenly good enough. Sick and tired of your game, there's only you to blame. Now it's time for you to listen, boy. I don't wanna be your predator. I don't believe in your lies. I can see it all in your eyes. Jeg har set dem slås, jeg har aldrig nogensinde for dagen, de kan få nok. De hænger i baren indtil natten er omme. Jeg har set, hvor de får tømt deres fucking lomme. De er leg med kniv, de er leg med hiv. Inderst inde på, de har skabt nyt liv. Hør, de tager deres ungdom forgivet og vælger 100% tårerstraf frem for livet. Det er ikke sådan så træt i den situation, de var i. Det andet, vi gerne vil lave, det er et projekt, der hedder en oplysningskampagne. Der er mange af jer, der ikke har vidst, hvad området var, inden I blev fat i jeres ledere eller andet, der sagde, hey, har lyst til at være med til en kongres. Der kunne vi gerne lave en oplysningskampagne. Det var meget inspirerende, fordi vi kunne også snakke med nogle andre unge, hvor de har noget, der minder om ung til ung, hvor man har nogle center, hvor de kan komme ind og snakke med deres problemer. Det er faktisk, hvad vi har lavet lidt af i år, hvor genkendte jeg til vores arrangementer. Og så har jeg lige en lille bøn. Når jeg skal holde den her tale inde på det store kongres, bliver det meget mere formelt. Og til sidst bliver det læst et lille stykke op. Jeg har prøvet at læse det op for jer. Det hedder Arbejde i området har været en fornøjelse. Det har været utroligt fedt at se de unge. Vi havde noget med et weekendkursus med fokus på projektledelse, hvor man kunne lave nogle små fokusområder, som kunne være kampagne for dummies, hvor man kunne uddanne de unge i at lave kampagner og lave noget PR for projekter. Noget med noget retorik og kropssprog, så man kunne fortælle på en mere interessant måde, så det ikke bliver så kedeligt og tørt. Der er en del til resultat. Noget med, hvordan man kommer fra at have ideen op i sit hoved til at få det udført i praksis. Der var noget frivillig inddragelse. Det var sådan nogle eksempler på noget, man kunne lave på de her kurser. Jeg sagde, vi skulle bare finde os selv, men det er lige meget, hvad jeg sagde, men det var rigtig godt. Altså, jeg har lært rigtig meget af det, så det synes jeg er en super fed idé. Med at man kan sådan for de unge, og så til at hvis man står sådan et sted som her, og skal fremlægge et eller andet, så man så ikke står sådan altså, her. Så man kommer meget mere ud på sin. Ja, det er rigtig godt. Ja, så det var det. Okay, kom med den næste. Hvad har du? Det er med, hvor vi skal
hvor vi forsøger at... Jeg er Hedvig Spine. Eller vi har valgt at indstille mig også til landsrådet, og det gør jeg, fordi at jeg synes, jeg kan bidrage med rigtig meget. Og jeg håber, at vi kan komme længere op i systemet med de ting, som kommer ud fra regionerne og fra ungerådet, som vi får i landsrådet, og vi kan blive hørt lidt mere. Jeg hedder Ditte, og jeg er 18 år, og jeg kommer fra Sønderborg. Region Midtjylland, og jeg er forholdsvis ny, og jeg er også forholdsvis lille her, og ja, det er lige der. Dem, der skal til du, de kan lige smutte med mig, så vi kan gennemgå en afgørelse. Godt. Kommer vi her igen dag? Nej. Og budget, så er jeg altså unge kongres. Hvad så, Aalborg? 1, 2, 3, 4. Hej, jeg hedder Monaisa. Og jeg hedder Cecilie. Og vi er fra Medieunge. I dag er det cirka 2 måneder siden, at vi var til ungdomskongres i Roskilde. Og i dag er vi taget til musikfestival i Aalborghallen. Og vi vil selvfølgelig snakke med nogle af de bands, der spiller, nogle af de gæster, som er kommet for at se bands spille, og nogen, som har været med til at arrangere hele festivalen. Hvad laver I her i dag? Vi hører en masse god musik og møder nye mennesker. Og laver moshpits. Og andre nice ting. Hvor kommer I fra? Vi kommer fra Aalborg. Aalborg. 3-4 kilometer væk herfra. Ja, 2. Nej, du har ret. Hvad synes I om musikfestivalen her? Den er røvfed. Den er mega nice. Mega nice 2 dage. Så det er mega, mega nice. Man var sådan mange sådan nice nye mennesker og sådan noget. Det er rigtig godt. Der har ikke været noget skidt i festivalen her. Man må ikke være på scenerne, når de spiller. Nej, vi blev taget op på et tidspunkt. Så... Vi var op sammen med Super Satanic Ninjas of Destruction. Ja. Og så var vi lige op og få alle til at klappe, ikke? Men så, og så, kom sådan så gik vi ned og satte os stille og roligt på scenekanten. Og så kom crewet og smed os ned alligevel. Det var nederen. Tak for interviewet. Nej, vi er ikke færdige. Nå, hvad så? Vi har forhørt en fede rock. Sjælland i en lille by, der hedder Roskilde, og en mindre by, der hedder Svorslev. Altså, okay. Hvad synes I, det var fedt til festivalen? Der er meget god musik. Ja, der er mange nye mennesker. Ja, så får man også rigtig mange venner, man bare kan hygge sig og sådan noget. Der har slet ikke været noget skidt, så? Nej. Jo, togturen heroppe med vores pædagog. Ja, den var sådan lidt skidt, fordi jeg blev nødt til at rykke plads, fordi jeg ikke kom før morgen, ligesom.